Jeg vil faktisk sige, at hun er vores største stjerne, vi har inden for idræt just nu. Hun er den største stjerne, vi har i en så stor sportsgren som tennis. Vi har gode fodboldspillere, vi har en Christian Eriksen i Tottenham, og vi har også en rigtig god mand, der kører Formel 1, men på grund af hendes resultater og også på grund af den medieopmærksomhed, der er, så vil jeg sige, at hun er vores allerstørste stjerne på sportsteamen just nu. Du är ju dansk, det hör man, men du bor i Skånska Bjärred. Jag bor i Skånska Bjärred, ja. Jag har bott i Sverige sedan 2001. Varje år åker vi hit för att se tennis, ja. Och speciellt i år. Speciellt i år, ja, hvor Wozniacki hun ställer upp. Det är riktigt häftigt. Vi följer henne hela tiden och försöker titta alla de matcher hon spelar som man kan se på tv. Och så vi är väldigt tennisintresserade, så det är ju häftigt att ha en som Wozniacki som är så högt och som är så duktig och som vi är stolta över i Danmark. I alla fall de flesta tror jag är stolta över att vi har en tennisspelare på så högt nivå. Og verdens bedste Wozniacki. Ja. Jeg vil gerne lige filmes med dig. Vi sender alle matcherne her fra Båstad, selvfølgelig også dem med Caroline Wozniacki, og der har også altid været tradition for, at danske tennisfans fra København og fra hele Danmark åker til Båstad for at se tennis, og det, at Caroline Wozniacki er med, det har jeg kunne se i løbet af ugen, har også betydet, at der er rigtig mange danske tennisinteresserede folk, der tager her til Sverige for at se Caroline Wozniacki. Det er jo eneste chance, man har for at se en spiller, hvis inden man åker til London. Så tror jeg også, hun gerne vil vise, at hun er her for at vinde. Jeg tror, hun har en god chance for at gå langt i turneringen, men hun er ikke min helt store favorit til at vinde. Jeg synes, at Garcia ser rigtig bra ud sammen med Kiki Bertens.